Ja, og det var så nummeret hinanden især for 2013. Ja, og det var et nummer, hvor jeg prøvede at rappe lidt, kan man sige. Og det var jo en kærlighedssang, som jeg nok kunne høre, der handlede lidt om min kone og jeg, hvordan vi mødte hinanden, om vores liv og karriere osv. Ja. Hvordan startede du på det der med tv? Det var sådan lidt tilfældighed, kan man sige. Det er jo sådan livet, det er nogle gange, ja, man ved jo aldrig, hvor det går hen. Og det her, det var sådan set også lidt af en tilfældighed. Jeg har lært en herre ved navn Karl Erik Laursen, som er chef på Silkeborg Regional TV at kende. Og så tog vi egentlig hjem til ham en dag og sad og hyggede os og snakkede og så videre. Og så sagde han til mig, jeg kunne godt tænke mig at lave et indslag med jer, som vi kunne vise i fjernsynet, hvordan det sådan ligesom at holde jul. Og så optog han jo et indslag med min kone, og så min ældste datter Isabel, men min mindste datter Daniela, hun var lidt generet, så det blev ikke lige optaget noget der. Men så gjorde han selvfølgelig også mig, og han kunne godt mærke, at jeg var vant til det der med kamera. Og så sagde han til mig, jeg synes da, vi skal prøve at lave en udsendelse, hvor du er tv-vært. Og så snakkede vi lidt sammen frem og tilbage om det, og så gik der et stykke tid, og så prøvede jeg faktisk at komme ned i studiet, og han havde sendt mig noget info om en gæst. Og der lavede faktisk 2 udsendelser omkring hende. Og så synes han egentlig, det gik så super godt. Og så valgte han ind og sige, jamen, du skal have dit eget talkshow. Og så skete det egentlig, at jeg bare kørte ud af med talkshows lige siden. I 5,5 år nu. Og det er sådan, at jeg har kørt mange typer programmer. Jeg har kørt noget, der hedder Studio Hotline. Det var sådan set det, jeg startede med. Det var sådan alle mulige ting, jeg tog ind. Det kunne både være gæster i studiet med kendte eller ukendte, eller jeg var ude i marken og dække en begivenhed, eller ja, det kunne være hvad som helst. Og det var nogle programmer, som jeg lavede 137 af. Så gik jeg videre til noget, der hed Backstage. Backstage, det var et program, de var utrolig vilde med på Godmorgen P3. De brak faktisk rigtig meget med min udsendelse af klipmænden og snakkede om mig og så videre, fordi de synes, at det var lidt spændende med den måde, jeg er nu introduceret på og så videre. Og der blev jeg bragt næsten et halvt år hver eneste uge med mig i Godmorgen P3, så der fik jeg virkelig noget omtale. Så, og det var sammen med en herre, som hedder Stig Ulriksen, som er en manager inden for CB Ole B Booking. Han følger lidt de kendte, og så interviewede ham omkring det her spændte liv, han nu havde. Så gik vi videre til noget, som hed Musikmanageren. Det var så også sammen med ham, jeg lavede de her programmer. Og så lavede nogle andre små type programmer, som Tæt på osv. Men så er jeg så gået over her for et par år siden og lavet det her Kig Ind. Det er et program, hvor jeg har almindelige mennesker inde i studiet, som dækker deres hobbies. Så det kan være hvad som helst, folk der samler på kendedæk eller mønter, eller de har en eller anden sport, de går op i. Eller, jamen det kan være hvad som helst. Og så har jeg Jarens Corner. Det er et program, hvor jeg har sanger, skuespillere, eller kendte mennesker eller upcoming inden og interviewer dem omkring deres liv. Og det er jo rigtig spændende, for der er mange af de her mennesker, som jeg har i studiet, som jeg måske selv har set i fjernsynet, fra jeg var barn af. Så, frem. Så det er lidt sjovt at møde dem i virkeligheden, ikke også? Og så de lige pludselig er med i mit talkshow. Så på den måde, der er jeg faktisk nået op på at lave omkring næsten 390 programmer indtil videre som tv-vært. Så det kører bare derudad, kan man roligt sige. Ja, og der ligger 600 på YouTube. Ja, fordi i starten, der uploadede jeg dem selv. Og ja, nu... TV-stationen uploader dem nu, eller det de faktisk gjort i de sidste halvanden år, tror jeg nok. Så derfor så står de for at uploade dem nu, så nu skal jeg slet ikke gøre det selv heller ikke længere. Så det er jo super godt, og man kan gå ind og søge på Jarens Corner på YouTube, man kan søge på Studio Hotline, man kan søge på mange forskellige. Kig ind, der skal man nok også lige have mit navn med, fordi der er også andre ting, der hedder Kig ind. Men altså som sagt, som du selv siger, jeg har omkring 600 ting, der ligger på YouTube. Og det er jo mest tv-udsendelser, men der er altså også mange uploads fra, når jeg besøger radiostationer og alle mulige spændende ting, når jeg kører rundt i sportsvogne. Og det kan være rundt at sige, at jeg har jo kørt utrolig mange sportsvogne igennem min tid. For i starten, da jeg lavede tv i Studio Hotline-udsendelser, jamen, der lavede det sådan set det der med, at jeg kom i en sportsvogn, bød velkommen, og så kørte jeg væk, og sådan ligesom sagde farvel, og kørte væk i en anden sportsvogn. Så derfor har jeg både kørt i Ferrari, og Lamborghini, og Porsche 911, Lotus, tonsvis af Corvette og så videre. Så det har været rigtig, rigtig spændende. Og folk, de er jo så venlige, de låner mig deres sportsvogn. Det er jeg rigtig glad for. Vanvittigt. Hvad kører du selv i nu? Jeg kører min Opel Astra. Jeg har jo ikke råd til sådan noget. Jeg tror, det var, man godt lige kunne tænke sig at kigge den anden vej. Jeg skal til hjemme. Ja, det er det. Men altså,
Silkeborg er jo også bilernes by. Det kan man roligt sige, og der er virkelig mange sportsvogne i Silkeborg. Men er det ikke ret ambitiøst at lave musikvideoer og uploade dem? Altså, det må da lige koste. Ja, men altså, nu er jeg været lidt heldig, så jeg kom billigt til tingene. Men jo, det er dyrt. Altså, de er jo professionelt lavet. Det er jo ikke bare naboen, der står med videokameraet til... Nej. Det er rent kagemand eller sådan noget. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Altså nu har jeg desværre kun én musikvideo indtil videre, for det er min første, jeg er i dit tv. Nummer to, hinanden, så der havde jeg altså ikke lige penge til at få lavet sådan en musikvideo. Nu her i mit nye nummer, Lev Livet, der får jeg faktisk lavet en musikvideo til den. Og det er jo min nye producer, Kim Hemdorf, som kommer til at stå bag det projekt også. Og der kører jeg faktisk i en hvid Corvette, en af de lidt nyere. Cabriolet og det hele, og det var også en, jeg fik lov at låne, og det var tilfældigvis også en mand, jeg lige mødte en dag på vejen, og så jeg jo, han kom kørende den der, så gik jeg over hen og spurgte ham, kan jeg ikke lige låne den til min kommende musikvideo? Så sagde han, ja, jeg, når det er dig, så må du gerne. Og det er ikke sådan, at du kan få sponsoreret den til privat bo? Ah, det ved jeg ikke. Men han var der god ved mig, fik lov at køre rundt i den hele time under optagelserne, helt alene. Så de kørte i en bil ved siden af og filmede og sådan noget. Så ja, det er jo rigtig fedt. Der sidder nok nogen derude og så tænker... Altså, jeg var selv i bands, dengang jeg gik i skole, ikke? Og man vil jo gerne gøre mere ved det, andet end at spille til den lokale skolefest. Ja. Og så videre. Hvad vil det koste? Hvis man sådan skal i gang med sådan enten en musikvideo, altså man kan jo altid uploade, hvis man har et studie. Ja, musikvideoer, det er jo selvfølgelig, jo mere professionelt det skal være, jo dyrere er det. Sådan er det jo, og jo flere setup du skal bruge, jo dyrere. Og setup, det betyder jo, hvor mange, kan man sige, der har, altså forskellige scener, der skal laves, ikke? Hvis man kan nøjes med måske to scener eller sådan noget, jamen så det er jo klart, så er det jo ikke helt så dyrt. Men altså, det svinger nok meget, men måske fra 5.000 og opad. Og det, musikvideoet kan jo komme helt op i 1 million, hvis det skal være de helt, helt professionelle, ikke også? Ah, det tror jeg sgu ikke lige, ja, de der små lokale bands. Nej, det er rigtigt. Ikke de der små lokale, det er rigtigt. Men altså, musikvideo ligger typisk, hvis den skal være helt professionel, omkring 7.000 til 20.000. Det er deromkring, hvis det skal være helt professionelt. Så det er bare med ud og få en fat i en avisrunde, hvis der sidder nogen derude og godt kunne tænke sig. Eller så kan de jo komme med i et af de programmer. Ja, Jeg's Corner. Ja, ja. Og det er det, at lige nu der sidder jeg faktisk og søger nogen til mit program. Det skal være nogen folk, som laver noget popmusik eller noget dancemusik. Fordi det er lidt mangel på lige nu. Jeg har haft rigtig mange inde med dansk top, og jeg skal jo som sagt være lidt bredt. Så derfor så mangler jeg jo godt nok inden for pop og dans lige i øjeblikket. Men det skal selvfølgelig være folk, der laver deres egen musik, har bopæl i Jylland. Ja, så kan I jo så prøve at sende... Og det gælder hele Jylland? Ja, hele Jylland, ja. Og ikke bare Midtjylland? Nej, hele Jylland. Han bopæl der. Ja, så prøv at sende mig på jegensnabelag.dk et link til jeres video eller hvad og så videre. Hvad I nu har af musik, ja, så prøver jeg at tjekke det ud, og så skal jeg selvfølgelig nok kontakte de mennesker, hvor jeg synes, at det vil passe godt ind i programmet. Ja, så dem over i København, de kan bare blive derovre. Der. Jeg kan vende rundt og sige, før han, der fik jeg faktisk ufattelig mange fra København. Det var mere eller mindre næsten hver anden, der besøgte mit program, men så kom der nogle nye regler, og det gjorde så, at nu må jeg kun tage fra Jylland. Det er jo, ja, sådan er det jo med regler. Der er jo nogle gange, det bliver ændret, og nu er det så blevet ændret. Og man kan vende rundt og sige, det gik så lidt ud over mit program i Egens Corner, fordi der fik jeg netop rigtig mange af de her kendisser fra blandt andet i København. Ikke også? Ej, lidt ærgerligt, man er. Ja. Yeah. Man må holde sig til reglerne. Ja, man skal holde sig til reglerne. Og så kan man vel sige, jeg har jo blandt andet også haft besøg af Chili Claus, som der nok er også mange, der kender. Og det var jo så før, han blev populær jo. Jeg var nok en af de første tv-værter, han bød på chili i sin tid. men nu er det bare sådan, at jeg kan tåle ekstremt stærk mad, så det gik måske ikke lige som han lige havde regnet med, fordi... Det gik ikke ligesom Mikkel Kryger i København i Danmark. Nej. Jeg var ikke sådan særligt meget påvirket af det. Men okay, jeg ved godt, de der chili, han serverer i dag, de er nok noget mere haftige. Fordi dengang, der kørte han med en skala fra 1 til 10, og jeg fik en 8 dengang. Men jeg synes ikke, det var slemt. ja, man skal jo passe på, man kan selv blive udsat for de mest grusomme ting som studieværet. Ja, det kan man sagtens. Og han er jo faktisk hele chiliplanten med inde i studiet dengang. Og det kan man også se på YouTube ved at søge på Jegen og Claus faktisk.
Og der kan man se det her klip, og det er mit mest, ja, det mest viste klip på YouTube nogensinde, jeg har. Jeg har simpelthen skåret det ud, og så lagt, hvor vi bare sidder og spiser chili. Og den er altså set næsten 59.000 gange. Ja, jamen, han er også en god person, og han er i studiet, ikke? Altså, det er jo det, det er jo altså, det. Altså, det er en underlig hobby, jeg lige pludselig får at spise chili, men ja, hvis man kan blive kendt på det. Ja, men det går rigtig super godt for ham. Han altså, er også nu kunne jeg jo egentlig godt spørge dum. Jo, nej, det er jo så nok ikke så dumt. Hvis du ikke havde musikken, hvad kunne du godt tænke dig så at blive kendt for at være kendt for, som jeg siger, om de der reality... Ja, det ved jeg ikke. Altså, ja, det ved jeg faktisk ikke sådan helt, fordi jeg er jo meget bredt. Min kone, hun plejer jo gerne at sige, du fylder alt for meget. Så siger jeg, jamen, jeg kan ikke fylde nok. Så jeg er sådan lidt rundt over det hele, kan man sige. Og det tror jeg faktisk også, det er nødvendigt, hvis man sådan ligesom skal slå sådan for alvor igennem. Man skal være lidt alert og være med på lidt af hvert. Men selvfølgelig har jeg da også mine begrænsninger. Det er da ikke det. Altså, der har der også været tv-programmer, som jeg har sagt nej til, som har henvendt sig. Så det er lidt forskelligt, hvad det er. Men det er ja, også... nu kommer du til at nævne din kone. Hun laver jo også musik. Det gør hun. Skændes I om kælderen? Nej, men vi har ikke nogen kælder. Vi bor i rækkehus, så altså vi kan ikke skælde så meget om kælderen. Men hun er jo topprofessionel. Hun har en super god stemme. Der kunne jeg jo selvfølgelig godt lære lidt der. Eller lidt meget måske. Men der kan man gå ind og se hendes video på YouTube ved at søge på Paloma og Your Superstar eller Paloma med Firefighters. Og det, altså, det er virkelig professionelt. Og det kan jeg godt anbefale. Men ja. Vi får hende forhåbentlig i studiet senere, på måneden. Og skal høre mere til hendes musik. Ja, ja. Men I laver to forskellige slags musik. Hun lyder ligesom Lina Raffen. Ja, ja. Altså, man kan finde ud at sige, at hun har kun været ude med to numre indtil videre. Jo Superstar, det er så det popnummer. Fejrer faktisk det med et dancenummer. Her i fremtiden, der udkommer hun jo faktisk med et andet nummer, som kommer i to udgaver. Som er et stille og roligt nummer med noget spansk guitar osv. Og så et dancenummer. Så hun svinger sådan lidt, men det er noget rigtig, rigtig fedt musik, hun laver. Så jeg håber da, hun får et stort gennembrud, for det hun er faktisk fortjent, synes jeg. Jamen, vi glæder os til at møde hende senere. Ja. Det er jo, man kan vende rundt og sige, at det der med at bryde igennem i medierne, det kan være ufattelig svært. Altså, man skal virkelig ligge i overhalingsbanen med 120 eller 220 hele tiden. Man kan ikke bare sådan lige slappe af og så sige, nej, det går nok af sig selv. Man skal hele tiden være frem i skoene. Man skal skynde sig at være på helst tre skridt foran. Ja, nu har du jo selv sendt besked her, om det var noget, vi var interesseret i. Ja, og det gør jeg jo af og til radiostationer, fordi det er jo ikke, man kan være nogen at sige, jeg er jo stadigvæk ny inden for musikbranchen. Så man skal jo gøre noget benarbejde selv. Det er jo ikke lige så mange, der kontakter mig lige på den front jo. Det er jo mere tv-mæssigt, fordi der har jo som sagt været non-stop i fjernsynet i du sidder og faktisk konkurrerer med dig selv. altså udover, fordi at jeg går ikke ud fra, at du er så egoistisk, at du sidder og reklamerer for dig selv i dit eget program. Nej, det gør jeg selvfølgelig ikke. Hvis jeg gør, så er det i hvert fald været en smutter. Nej, det tør jeg selvfølgelig ikke sige, for jeg kan jo ikke huske alle mine programmer. Altså, jeg har måske sagt, jo, det har jeg sagt, for eksempel, hvis jeg har rundet et program nummer et eller andet. Det kan jeg godt finde på at sige, fordi det er sådan lidt et specielt øjeblik, ikke? Hvis jeg runder program nummer 300 eller sådan et eller andet, ikke? Men selvfølgelig siger jeg min e-mail, fordi jeg skal jo nå ud til folk og have dem til at kontakte mig, hvis de har en sjov hobby, eller de er nogle gode sanger eller et eller andet, ikke også? Så folk, de ligesom ved, hvor skal de henvende sig, hvis de skal med i mit program. Ja, og lad os bare tage den med det samme, din e-mail. Det er jarin, altså jarin, og så snablag.live.dk. Så den er faktisk rigtig nem at huske. Og det var, hvis I skulle sidde derude med nogle sange, der ligger i skufferne og venter på at få en chance. Ja. Og hvis man har fået dem over på CD, for eksempel, så vil vi da gerne spille dem her. Ja. Jeg vil også gerne have flere i studiet. Jamen det er da rigtigt, det er da rigtigt. Man skal jo, gøre lidt benarbejde selv. Sådan er det jo i den her branche, fordi man kan vende over at sige, at mediebranchen er jo også kæmpe stor. Godt nok er alting blevet lettere, fordi førhen kan man vende over at sige, at hvis man skulle udgive en sang, så skulle du først have den indspillet, du skulle have den overført på CD, du skulle udgive den på CD, så skulle du til at putte den i kuvert og sende til alle mulige radiostationer. Den tid er jo forbi, kan man godt sige. Der er så godt nok nogen, der gør det endnu, men tiden er jo forbi. Folk sender det via mail i dag, fordi for det første så er det jo billigt.
Altså, det koster jo kun din tid jo. Førhen, ja, hvis du skulle sende en CD til alle radiostationer i dag, jamen så ville det koste 5.000 cirka, hvis du skulle have sendt til dem alle sammen og udgivet CD'en og så videre. Så det er jo en stor, stor budget, eller en post på budgettet, kan man sige, hvis ja, man gør det på en gammel smule. Sparer så til gengæld, altså til gengæld også, altså som du siger, på at få lagt det over på CD og få det sendt rundt. Ja. Altså, det er jo så fordelen. Men altså, der var jo også i tidernes morgen, der havde vi jo den der lokalradio på næsten hver gadehjørne, mm-hmm. der ligesom gjorde, at nå ja, men altså, bare i Silkeborg, hvor du kommer fra, ikke? Mm-hmm. Så kunne du bevæge dig til Aarhus, der var der nogen af 40 lokalradioer. Ja, det er mange. For 20 år siden, ikke? Ja. Altså, der var jo også de specielle med, altså de kristne og, og så videre. Men altså, man kunne godt nå ud til mange på den måde. Det kan man sagtens, det kan man sagtens. Og det er jo også vigtigt at besøge radiostationen, synes jeg. Og det er jo også en fornøjelse at besøge for eksempel dig her i dit program, ikke også? Og man får jo nogle oplevelser, hver gang man tager rundt til radiostationen og møder de her fantastiske radioværter og får en snak med dem, og hvordan arbejder I i studiet og sådan noget. Så det, jeg glæder mig altid til at komme på besøg. Jamen, det er også altid dejligt at have besøg. Ja, ja. Men altså, det har jo egentlig også noget også at gøre med, at man ikke bliver fremmedgjort. Altså, så man ikke er bare noget, der ligger på det sociale medie. Mm, mm. Ja, altså, i det øjeblik, man besøger radiostationen, så håber jeg selvfølgelig på, at radioværnerne ligesom får et lidt mere personligt forhold til en, så de ved lidt om, nå okay, det er ham der, men så har vi måske også lidt mere lyst til at lige spille det nummer en gang imellem eller et eller andet, fordi nu har vedkommende været på besøg. Det kan jeg jo selvfølgelig håbe på, i stedet for, at man bare henter noget ned, og man aldrig har mødt personen. Men det er selvfølgelig bare det, jeg håber lidt på, og satser på, at det er sådan. Ja, men så skal vi lige over se, når vi nu snakker om ansigt og om at se. Mm. Det der med at optræde live. Ja, jeg har optrådt live én gang. Og det er jo fordi, at altså, jeg har jo ikke sådan tænkt, at min musik skulle blive så vild, som det egentlig stille og roligt begynder at blive. Jeg har bare lavet det som en sidelinje til min tv-karriere for lige at håbe på, at jeg blev spillet lidt i radio en gang imellem, og det kunne være lidt sjovt, fordi så fik jeg mit navn frem der også, og det kunne gøre, at der åbner sig endnu flere døre osv. Og så fordi jeg elsker musik i det hele taget. Så derfor så har det jo faktisk gjort, at jeg egentlig optrådt for første gang i Bredebrohallen her i sommer, og for 250 mennesker. Og det var super fedt. Altså, jeg var slet ikke nervøs eller noget. Jeg gik bare op på scenen og fyrede den af. Og det har jeg så fået at vide senere hen af alle mulige andre sanger, at det er faktisk meget usædvanligt. Man plejer som regel at være rimelig nervøs, når man skal op. Men det må jeg indrømme, det var jeg slet ikke, overhovedet ikke. Og det er nok, fordi jeg er vant til at lave tv, og tv er jo faktisk lidt svært. Der er mange ting, man skal tænke på, når man laver tv. Man skal kigge i det rigtige kamera, man skal sige en masse, og man skal sørge for, at gæsten føler sig godt tilpas. Man skal ikke kigge alt for meget i sine stikord osv. Der er mange ting, man skal tænke på tv. Og så lige pludselig så bliver mange andre ting jo lettere i forhold til det. Så derfor har jeg måske lige en fordel der. Og det har jo så også gjort det, hvor jeg skulle optræde. Men jeg optrådte jo så med, der var jo 16 andre kunstnere samme dag, som også optrådte med nogle få numre hver. Og jamen, jeg synes bare, det var rigtig, rigtig sjovt. Min kone optrådte også for eksempel med et af hendes numre. Og ja, der var også rigtig mange kendte inden for dansk topmusik. Så nu faldt jeg jo så ikke helt ind for den kategori, jeg var en af dem, der faldt lidt udenfor, men nu har jeg jo heller ikke så meget imod at falde udenfor, fordi jeg kan jo faktisk godt være lidt speciel, og kan lide at være lidt speciel, så det er jo næsten en ære i. Så ja. Ja, sådan har jeg det også. Ja, ja. Jo mere speciel man kan blive, jo bedre bliver det. Ja, ja, ja. Og førhen for nogle år siden, det tror jeg faktisk, det var meget sådan, folk var bange for at falde ud fra mængden, men jeg tror faktisk, vi er lidt henne i den rigtige retning nu, at det gør ikke noget ved sig selv, og det kan jeg godt sige til alle de her fantastiske mennesker, der sidder ude foran højtaler, jamen bare vær jer selv, tro på jer selv, hvil i jer selv, fordi det kommer man bare længst med i livet. Man skal ikke begynde at indrette sig efter, hvad synes de andre nu, jeg skal gøre, og hvordan synes de nu, jeg skal opføre mig, og sådan nogle ting. Man skal selvfølgelig opføre sig ordentligt, men du skal være dig selv, og du skal gøre det, du brænder for. Og så når du også længere i dit liv, det er jeg fuldstændig sikker på. Sådan karrieremæssigt. Mm. Skal vi se dig i X-Factor eller Talent? Jamen jeg ved, altså nu altså, er jeg jo... Du må jo absolut godt kunne overkomme og så banke ham ned det syngende postbud for Talent. Henning hvad? Ja, han er en flink gut, kan jeg så ved nogen at sige. Nå, det, har jeg du mødt ham? Ja, jeg har mødt ham, og han er også med i mit program og sådan noget. Men han virker meget jovial. Ja, han er en rigtig flink gut. Helt sikkert. Altså, jeg ved ikke, jeg er jo ikke en super sanger. Jeg læner jo meget op af det der speak, fordi jeg bliver jo tit sammenlignet lidt med
En lille bitte smule. Selvfølgelig ikke en tro kopi, fordi Kim Schumacher, ham kan man jo ikke hamle op med. Men der er nogen, der sammenligner mig en lille smule med ham. Og så er der også nogen, der sammenligner mig lidt med Ole Henriksen på grund af min livsglæde og positive ting i livet. Og som Godmorgen P3 ufattelig mange gange har sagt, jamen altså, der er jo ikke nogen, der kan hamle op med Ole Henriksen. Han er jo toppen af poppen inden for livsglæde i Danmark. Men i egen værelsen, han er Ole Henriksen light. Og det kan også være noget, der siger. Ja, men vi skal jo, nu bor han jo over i USA, så vi skal jo altså også have en her i Danmark. Der, så der er posten, I går... Ja. Godt i spænd, ja, ja, det kan man roligt sige. Ja, for det sjove ud. Det kan man roligt sige. Og jeg kan også være nogen at sige, jeg har faktisk også været i Godmorgen P3 og interviewet selve Ole Henriksen i Godmorgen P3 i deres program. Og det er altså ikke noget, der er normalt, man gør. Normalt er det jo studieværteren, der interviewer en eller anden gæst, der er på besøg. Men her var det simpelthen mig, de bød ind på Godmorgen P3 for at interviewe Ole Henriksen i Godmorgen P3. Og det var i bedste sendetid, der blev reklameret for det 2 dage før, at vi skulle mødes. Og vi havde 57.000 lyttere. Så det var altså noget, der... Og det var jo så noget med, at de har tit og ofte brugt mange af mig, altså fra dine programmer i Godmorgen P3, fordi de synes, du er underlig. Ja, jeg er underlig på den lidt sjove måde, kan man sige, ikke også? Og mine specielle introer, det passer godt til deres lidt satireprogram, kan man godt sige. Og jamen altså til sidst, så ringede de jo faktisk til mig, at de gerne ville have, at jeg skulle interviewe, eller hvad hedder det... De ville interviewe mig i telefonisk, sådan op til jul, hvor jeg skulle sende nogle hilsner til lytterne og så videre, ikke også? Og så derefter, så blev jeg faktisk budt ind på Godmorgen P3 for at interviewe Ole Henriksen. Og jamen, det var jo en fantastisk oplevelse, og også at møde Ole Henriksen og alle de her fantastiske værter, som David Mandel og Henrik Poulsen og så videre, ikke også? Så det var en stor, stor oplevelse. Det var. Så du kommer alligevel lidt rundt? Det må man sige, det må man sige. Og der var det jo som sagt dem, der henvendte sig til mig. Det var jo så ikke omvendt jo. Så jeg kan svært nok sige, at jeg startede jo helt på toppen, kan man sige. Fordi Danmarks Radio, det er jo der, hvor der virkelig er mange lyder. Og så er det lige så langsomt ned. Nej, det ved jeg ikke. Men altså, det er vigtigt, at man kommer ind på lokalradio også. Fordi lokalradio, hvis vi ikke havde lokalradio nu, så ville det jo svært for en kunstner som mig at komme ud med mit musik. Fordi der må man rundt sige, hvis du skal til de store radiostationer, de vil jo ikke rigtig spille ens musik. Der skal du have lagt på nogle hitlister i udlandet. Så skulle egentlig sådan noget som Karrierekanonen på Danmarks Radio, ikke? Altså som netop tager opkommet. Ja, det er rigtigt. Det er nok det eneste, de gør. Fordi ellers, de andre er umulige. Så derfor er jeg rigtig, rigtig glad for, at der er så mange fantastiske lokalradioer. Fordi uden dem, jamen, så vil det jo slet ikke gå for mange kunstnere, som de jo aldrig nogensinde bliver opdaget. Fordi de har simpelthen ikke mulighed for overhovedet at komme ind på musikmarkedet. Overhovedet stort set. Så et stort credit til jer. Ja, hvad byder fremtiden på? Jamen fremtiden, jamen altså, jeg skal selvfølgelig bare lave flere udsendelser. Jeg laver udsendelser hele tiden. Jeg laver jo præcis 52 tv-udsendelser hver eneste år. Der skal køre en hver eneste uge, og jeg bliver sendt 8 gange hver eneste uge på Kanal Østjylland, så man kan næsten ikke blive fri for mig i fjernsynet, hvis man ser Kanal Østjylland. Og jamen altså, musik, mit mål er jo som sagt at lave 1 til 2 numre om året. Jamen, hvad der så ellers byder sig inden for medieverdenen, det er jo selvfølgelig mit mål at ligesom nå så meget ud som muligt, og få navnet frem så meget som muligt, så der åbner sig nogle muligheder, så det gør, at jeg måske en dag kan leve af at tage rundt og lave det, jeg elsker. Fordi det, jamen, det vil jo gøre hverdagen helt, helt fantastisk på den måde. Og bare det kan da også være, at du ender på TV2 Østjylland. Altså, man kan jo aldrig vide. Ej, de er så alvorlige, så det er helt... Er de så alvorlige? Ja, det er helt... Jamen, så trænger de det mest sjove, de kan finde på at lave, det er, det når hun er i Æbletoft Zoo, og hun er blevet bidt af en krogle. ja, men så kunne det jo være, at de lige skulle have lidt input til lidt nytænkning. Ja. Men der kunne man også være nogen at sige, at TV-branchen, der er jo ikke så mange, der tør at gøre noget. Og det er jo så en af dem, der har tur at gøre en masse ting på TV, som man ikke gør. Og det kan også vende rundt og sige. I min tv-udsendelse i starten, der startede jeg med, at hver eneste gang, jeg gik på skærmen, så sagde jeg, wow, der er jo alle jer fantastiske mennesker. Og det der wow der, det var det første ord, jeg sagde i sætningen, ikke også? Og det er der altså mange radioreklamer, der har taget til sig, så hvis der sidder nogen derude og tænker, hold da op, der er mange reklamer, som starter med at sige wow, og så for køkkener og for biler, og jeg ved snart ikke hvad, jamen så startede det faktisk fra undertegnet her. Ja, det er ærligt, ja. Ja, ja, så på den måde, så skaber jeg nogle trends i Danmark også. Og det er jo det der med, at... Ja, det er jo netop det, der er det gode. Kan man gå ind og lave en trend, så ikke, som man ligesom siger,
Det er jeg en bæge. Ja, nemlig er. Der er det, ja. Ja, og jeg begyndte jo selv. Jeg synes bare, det var da lidt sjovt, at der kom så mange reklamer, hvor de starter med det. Og så tænkte jeg, jamen, det har jeg da aldrig hørt før. Altså, det kan da kun være for mig, fordi jeg gjorde det næsten i 2 år i træk eller sådan noget, hver eneste gang jeg røg på skærmen. Så ja, man kan aldrig vide, hvad der sker, når man laver noget, jo. Har du egentlig sådan, altså I har nok klippet det ud, men nogle kolossale bummer der i et program? Jeg laver aldrig bummer. Ej, selvfølgelig gør jeg det, selvfølgelig gør jeg det. Men nej, men det er ikke noget, de gemmer. Det er ikke noget, de gemmer sådan på den måde. Men nå, altså, selvfølgelig en gang man kan da sige noget forkert, men så er det... Nej, det er ikke bummer. Nej. En bummer, det er, hvis man falder bagover, altså vælter på stolen eller sådan noget. Et eller andet i den dur der. Ej, det gør jeg ikke så meget i det der. Det må jeg så sige. Ej. Eller en bule i en Cuvette eller en Ferrari. Ja, nej. Det var nærmere det. Ja. Ej, okay, lige der, nej. Der har ikke været så dygtig at kunne gøre det der. Det må jeg så sige. Det må jeg nok bedrøve dig lidt. Skuffe dig lidt. Men selvfølgelig en gang imellem kommer der til at sige et eller andet forkert på tv. Og så er der mange gange, nu er det jo bondet, det hele, det jeg laver, udsendelsen bliver sendt lang tid efter, jeg har lavet udsendelserne. Så der er jo mange gange, jeg lige beder produceren om at lige, vi tager den lige igen, hvis det er. Men jeg vil vende rundt og sige, at de fleste tv-udsendelser, det er faktisk ikke ret mange gange, at jeg skal lave ting om. Det kører egentlig bare ud i et, det hele. Så det er mere sådan for at være lidt mere, ja, måske for at gøre det lige en tak bedre, at jeg beder dem om at lige tage den en gang til. Det fantastiske øjeblik starter lige netop nu til alle jer super seje seere ude foran skærmen, for i de næste magiske multiminutter vil jeg føre ind i de kendtes verden. Så tune ører og øjne godt ind, for nu begynder det. Tag dem, der baner vejen. Så derfor, smid til livet, og livet vil smide til dig. Gør det. Yeah.
så er de super tjekke minutter jo næsten gået, og jeg må forlade studiet for denne gang. Men I må holde jer munter og passe rigtig godt på hinanden. Hej så længe. Hvor lang tid tror du, du bliver ved med at lave det her pop dance? Jamen, det kan altså, hvornår går du over og bliver den nye Richard Ravnvald? Jamen, jeg bliver aldrig Richard Ravnvald, fordi altså, jeg er ikke så meget til den slags musik jo. Altså, jeg er mest til pop og dance, og nu rækker Richard Ravnvald jo til mig, men jeg må jo så skuffe ham, han må jo simpelthen nøjes med at lige have nogle andre kunstnere med ud end mig jo. men jeg synes bare, at det er... Altså, det der pop og dance, det er det, jeg elsker. Det må jeg så sige. Så derfor så er det nok det, jeg holder mig til. Og det har jeg sådan set gjort hele mit liv. Og det bliver jeg ved med. Jeg glæder mig til at se Jaren B. Ja. Som 90-årig. Ja, ja. Jamen, altså, jeg er jo allerede ved at få at vide, at jeg er ved at være en gammel nar. Nå. Jamen, jeg ved jo ikke, hvor gammel du er. Jamen, jeg er på alder med dig. Jeg er 45. Okay. Jamen, det er jo en god alder, ikke? Jo, det synes jeg også. Det er der, man skal følge sin drømme for alvor. Ja, det er jo måske også der, man har råd til det. Ja, det ved jeg så ikke lige for mit vedkommende. Jeg er godt nok en fattig mand, men... men det, altså, man står lidt i lejren mellem, at før 30'erne, ikke også, der er vågemod til nogle ting, man måske tør man ikke. Så begynder man at, over de 40, begynder at tænke, og så begynder at se, hvordan kan man realisere det. Mm. Måske også inden man bliver 50. Ja, det er rigtigt. Men jeg vil selvfølgelig på det kraftigste anbefale, at man gør det så tidligt i sit liv som muligt. Og jeg vil også ønske, at jeg går ind i den her medieverden for bare 20 år siden, ikke også? Holdt op, så kunne man jo nået rigtig langt, ikke? Men så det var ligesom der... chancen for at være udlært, ikke? Og ja. Så er du egentlig sad måske. Men der kunne jeg egentlig godt, fordi vi synes, at det er sjovt at sidde her og lave lokalret, det er sjovt at lave tv. Mm. Tror du, vi kunne leve op til de krav der, som de nu egentlig måske skyndes skal være på TV2 Østjylland og Danmarks Radio og så videre? Altså det der med, at man skal være uddannet journalist. Mm. Ikke? Hvor vi ligesom tager det lidt mere. Sådan er vi. Ja. Altså, jeg er ikke uddannet journalist, jo. Nej, men det er jo det. Mm. Og det er jo heller ikke. Nej. Men jeg tror ikke, det er et bestemt krav, man skal være det. Det er bare en god ting at være udlært i det. Men har du flere for ligesom at være i radioen, eller du har flere for ligesom at være på tv, og du har det som et naturligt talent, så tror jeg ikke, det er ikke det, der afgør, at man ikke kommer ind hos dem. Det tror jeg ikke, det er. Uden at skal så klog i det. Men jeg vil da sige, det er da meget bedre. Men tror du ikke, at vores joviale måde at være på, det er noget at gøre med, her kan man være sig selv. Du skal ikke sidde og tænke alt for meget over det. Mm. Jo. Du. Altså, jeg har ikke skrevet et spørgsmål med ned. Jeg er bare hønset nysgerrig. Ja. Ikke? Og altså, hvorimod, tror du ikke, man bliver sat lidt for meget i bås, hvis det er sådan, at man skal til at over blive kommerciel og tjene penge på det? Jamen, det kan det godt være. Det tør jeg ikke sige, fordi jeg har jo som sagt aldrig tjent en krone på det, jeg har lavet på den front. Det er jo simpelthen bare livsglæde, når det jeg brænder for. Så jeg kan jo ikke udtale mig på noget, jeg ikke ved så meget om, men jeg vil bare sige, at jeg ved det ikke, men jeg tror, hvis man har flere for det og sådan nogle ting, jamen så det eneste, det kan være, det er jo, at man får nogle krav, man skal leve op til, hvis man begynder at arbejde på store tv-stationer. At nu må du måske ikke gøre sådan, og nu må du måske ikke gøre sådan. Og det kan så være med til at ligesom holde alle de her nye tænkninger nede, så det bliver mere de traditionelle. Jamen, det er jo lige det, det jeg tænkte på, ikke? Det altså, jeg tror ikke, jeg har byttet en plads. Der skal du sidde og skrive ned, altså i radioprogram, nu skal du sige det og det og det, ikke? Altså, det skulle da gerne komme fra den blå luft, der. Altså, jeg vil så vende rundt og sige, jeg har jo stikord, når jeg laver tv. Og det er ikke, fordi jeg ikke kan lave et interview uden. Men jeg synes bare, at for mit vedkommende, der kan jeg godt lide at have nogle punkter at forholde mig til, fordi så ved jeg at få det med i interviewet. Og jeg har jo også en halv time, og det, jeg skal ligesom have det hele til at passe sammen. Så for mig er det en meget beroligende ting at lige have nogle stikord, som jeg følger ned igennem mit interview. Men som sagt, jeg kan også sagtens gøre det uden, det er slet ikke det. Men jeg synes, det er rigtig godt. Men det er jo igen det, hvilken person er man? Hvad har man det bedst med? Og så gør man det på den måde, som man egentlig har det bedst med. Og der kan man vende rundt og sige, de store tv-stationer, jamen de har jo meget det der med, at de tør jo ikke rigtig gøre noget nyt. Fordi tænk nu, hvis de mister nogle seere.
Og de satser kun på alle de sikre ting. Så næsten alle det, du ser i fjernsynet i dag på de store kanaler, jamen det er jo noget, de har hentet fra udlandet og nogle koncepter osv. Eller nogle 100% sikre koncepter. De tør jo ikke rigtig at satse på noget, som ikke er sikkert. Og det er jo så det, der er det sørgelige ved det, synes jeg. Fordi det er jo netop der, du bremser mange folk med en udvikling. Ja, til sidst, håber du på, at du kan sælge i egen korne? Jamen det kan jeg jo ikke, fordi det er jo tv-stationen, der har rettigheder til alle de her programmer. Så på den måde, der kan jeg ikke. Det er jo egentlig lidt ærgerligt, ikke? Altså. Ja, lige med det kan vi jo ikke. Så skal vi simpelthen lave noget helt ved siden af. Fordi tv-stationen får også tilskud til programmerne, så det kan man slet ikke. Men altså, hvis man laver et eller andet ved siden af en gang, så kan man selvfølgelig aldrig vide jo. Men altså, jeg har jo i princippet travlt med at lave det, jeg laver. ja, men det var bare sådan ligesom, altså, det var jo også en mulighed for at komme til at tjene på det, jo. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Men igen, man ved aldrig, hvad fremtiden byder sig. Det kan være, der er nogle helt andre døre, der åbner sig. Og det kan være, der sidder nogen derude og tænker, ham der i egen værelsen, han har æder på det her med at godt tale til et eller andet. Så det kunne jo godt være, at vi kunne bruge ham til den her reklame, eller den her reklamefilm, det eller jo et eller andet, det. Ikke? Det kunne jo selvfølgelig også det. Nemlig. Jeg vil til at sige tak til dig, og er det noget, du gerne vil sige med din nyeste single fra 2015, der hedder Lev Livet? Ja, det er, hvor jeg faktisk kommer med et budskab, som jeg går rigtig, rigtig meget op i, så jeg har faktisk brugt min sang til budskabet til den danske befolkning, og det er jo det der med, tro på dig selv, hvil i dig selv, lad være med at lade dig styre andre mennesker, og gør det, du har det rigtig godt med. Og igen, får du noget negativt at vide, jamen så lad det gå ind af den ene øre ud af den anden. Du kan selvfølgelig godt lige tænke over, er det nu også noget rigtigt det her? Men hvis du ikke føler ind i dig selv, jamen det er egentlig bare noget pjat. Så bare følg din drømme, uanset hvad alder du har. Men selvfølgelig er man helt ung, så er det jo der, man har allerstørst mulighed for at præge sin fremtid. Så bare giv den gas derude. Følg jeres drømme, uanset hvor tosset de sejne er. Og skal vi lige tage mailadressen en gang mere? Ja, det er Jarin, jarin@live.dk. Altså, hvis du skulle sidde derude med en lille sanger skjul i, og du har lavet en CD, eller selv har skrevet en sang, lavet musikken. Inden for pop og dance. Inden for pop og dance, så er der en chance for at komme med i Jarins Corner. Ja. Held og lykke med din nye CD, og jeg glæder mig til at se musikvideoen og en lækker bil. Ja. Hvor blev pigerne af musikvideoen til? Ja, men jeg var godt nok bare, jeg kørte bare rundt i den her Corvette selv, så der var ikke rigtig nogen piger med i musikvideoen, det må jeg så sige. Men ja, men det er også at leve livet og køre rundt i sådan en Corvette, ikke? Ja, og med den siger vi tak til Jørgen Bertelsen, også kaldet Jørgen B, og nummeret Lev Livet. Ja. Yeah. Wow, der er I jo, alle jer fantastiske mennesker. Jeg har et budskab til alle jer, som glemmer at leve livet, og måske tvivler på jer selv. Tro på det, du kan og vil med dit liv, uanset hvad andre mener om det. Lad ikke andre styre dig, for du kender bedst din egen vej. Altid viser vej. Du er
he can.